amerikanske midtveststater. Men vi er Silkeborg, Danmarks svar på Nashville, Tennessee. Musikken spilles af ægte danskere, og mange af de jyske cowboys her ser næsten lige så barske ud som Clint Eastwood, selvom kun nogle få har taget deres seksløbere med. Hvis nu en amerikaner så det her, hvad tror du så, han vil tænke? Jeg tror, han vil tænke, det ser da hyggeligt ud. Bortset fra den danske familiehygge og det at kunne drømme sig til det vilde vesten, så er det først og fremmest musikken, disse countryfans er kommet for at opleve. Og musikken bliver mere og mere populær i Danmark. Fordi countrymusik, det er bare... Det er noget glad musik. Man får lyst til at smile. Og der findes jo utrolig mange gode danske bands. De spiller jo også inden skandinavisk. Derfor er det ikke nødvendigt at hente de store stjerner fra USA. Jeg synes godt, de klarer det selv herinde. Den handler om almindelige mennesker, og det er jo sådan en som mig, så jo, det siger man helt lige. Det er den der dejlige, umiddelbare måde, de spiller musikken på, og de har jo ikke noget politisk budskab, de skal ud med. Det er hverdagsproblemer, og jeg synes, det bare svinger. For mange af de danske countryfans er musikken også blevet en livsstil. Hatten, den har jeg på. Nu kører jeg på krammermarkedet også over hele Danmark. Så der har jeg altid hatten på. Det er mit varetegn. Du går altid i western-tøj, så? Mere eller mindre. Undtagen når jeg kører til hverdag, så kan jeg ikke have det på. Fordi der kører jeg hørevogn. Der kan jeg ikke så godt have det på, men der kan jeg høre musikken. You want the reason to stay.